Når vi ser på Pilos portræt af Frederik den 5., så opdager vi hurtigt, at det er et portræt af en helt anden karakter end de portrætter, der males i dag. Det er ikke et portræt af en individuel person. Der er ikke nogen psykologisk skildring. Vi får ikke noget at vide om ham som person. Det er en magthaver, en enevældig konge, der er højt hævet op over sine borgere. Og vi ser på billedet sådan skråt nedefra, så vi får den rette underdanige holdning til kongen. Sådan var opfattelsen af kongemagten midt i 1700-tallet. Og kongen var omgivet med stor respekt, og det er jo unægteligt en noget anden opfattelse af en kongelig person, end den vi ser hos Zahrtmann, da han malede Sophie Amalies død.